Hej alle sammen, velkommen til Minecraft første episode. Ja, vi er jo allerede startet, så vi har startet nu. Vi har spillet 20 minutter, så vi har fundet rimelig om 20 minutter, det var ikke. Ja, vi har vi har nok lidt mere end 20, måske før. Jeg har faktisk filmet, men det virkede ikke af nogen grund. Det er meget ked af for jer. Så det her, det er nærmest første episode. Ellers så ville det faktisk være femte. Men det er jo så egen episode, men det her bliver lidt længere. Jeg tror, den kommer til at vare 10-20 minutter sådan her episode. Og velkommen til første episode 1. Jeg har nogle specielle ting. Derfor jeg har ikke lidt til med det. Og problem. Super godt. Og der er et par fejl her ved serveren. Jeg vil gerne sige nogle ting om serveren. Det er whitelist, og hvis man gerne vil komme med på den, så skal man fortjene til det. Så altså, I kan skrive til mig, og min storebror der. I kan skrive til os, hvis I gerne vil ind på serveren og prøve. Så kan I få sådan en prøvetid, og så hvis vi kan lide jer, eller så I synes I er gode over det, så kan I måske godt komme med på serveren. Der er nogle regler. Jeg vil ikke fortælle dem nu, fordi vi finder nok ud af dem med det. Men der er et par fejl ved det. Fejlen er, at der er ikke et forgavns på. Det så jeg nok før, fordi jeg hopper deroppe. Der kan ikke spawn monstre i en eller anden rum. Der står det, det kunne det gerne, det burde det gerne kunne. Og man dør ikke af lava og sådan noget. Det er som om man er død nærmest. Det eneste man kan dø af, det er ingenting. Så kan man dø. Og det vil jeg så prøve at fikse, men jeg ved ikke lige hvordan. Fordi jeg har prøvet stort set alt, hvor der ikke er kaffis af det. Men vi må stadig have en prøve af det. Vi skal selvfølgelig have Minecraft for det, men I må også gerne have YouTube. Ligesom også, fordi vi også vil filme det. Og IP og det er i description. Og velkommen til episode 1. Nå, jeg kan fortælle jer sådan, hvad vi har lavet. Indtil videre vi fandt et andet hjem, hvor vi sådan fik alle materialer op. Og så indtil videre så flytter vi. Vi får alle vores ting herhen. Jeg kan vise jer det andet. Sådan her. Fordi så får vi så flyttet det hele derhen, hvor vi så skal bo med. Så vi har taget alt. Jeg tager bare selv eksplosion. Sådan der. Og så siger vi for selv, ja, som jeg skal på. Jeg har faktisk gerne vise jer sprog. Det er helt forsvarende. Det der. Og der. Bjørn. Det er mig. Og vores website, flowrangers.dk. Tjek det. Og det spawn. Det er bare et gammelt map, jeg lavede engang. Hvad kan man lave? Det er bare sjovt. Jeg blev ikke engang færdig med det. Jeg har havn og det hele. Så er det jo ikke færdigt, så jeg til at slappe af. Men hvis jeg så vil griefo, så bliver jeg bandet for evigt. Lige sådan. Ej, og Bortskæven spil, det er en af mine venner, der hedder Mads. Jeg er også med på den, jeg bruger den rigtig. Og det er faktisk min første video på YouTube. Faktisk. Fordi alle de andre videoer, jeg prøver at lave, de vil slette af en eller anden grund. Det ved jeg ikke hvorfor. Så basically,
Det vi gør nu, det er stort set bare en gang her omkring. Ej, for helvede. Det skal jeg lige tage på formen. Jeg laver lige en saks, tror jeg. Det her det er vores chefs, og så og lad os lige se en saks. Det er sådan der. Den klikker og choose those og fiskestranden det eller ikke. Så det stenen er her. Det er det faktisk også, som jeg siger det. Ja, det er det. Jeg er glad, at det skal også være det. Så får jeg det godt sådan lidt. Sådan det. Sådan ser det. Sådan der. Det er den chest. Obsidian. What the fuck? Det er lige nat på 2 sekunder. Det er sådan en. Det er så det. Når det er uld, for helvede, så skal det obsidian, ikke? Uld, den har jeg ikke. Jeg er uld, den uld, det har jeg. Uldchest. Det er min uldchest. Godt at komme og sove, eller hvad? Altså, hvad fanden? Køber bare alt sådan. Det er sjovt, at det er det. Knikker det lidt sådan. Det er sjovt, det er godt. Knikker det helt foran, men det er også fanden er en foran, men jeg fik noget knikker. Der er mere en små foran. Det er da en foran, som er et pinligt. Og helt en let's play, jeg har set én gris, jeg siger så. Det er man dør, så jeg ikke finde til. Men jeg finder ud af, at det skal lave. Ja. Lad os se, hvad laver. Hvad skal vi lave? Den kan ødelægge. Som en græsværte. Nej, det kan jeg ikke. Det er en græsværte, det er lidt godt. Og hvis jeg mister heller ikke mad, så er det tjern, synes jeg. Jeg skal også. Vi skal så få en pist. Det er det, sgu da. Det kan jeg. Det er ikke så langt. Det er bare det. Jeg kan ikke få det. Så er det til sådan noget. Det. Har vi ikke noget wind?
Jeg skal ikke kæmpe i her for, jeg fik sgu også en bad igen. Nå, vi har også spist græs, kan du se? Det er lige et taget nogle. Det er sådan noget. Åh, lækker rigtig tjern. Jeg tror faktisk, vi skal bygge omkreds til vores hus. Det er ikke noget sand, det er ikke noget glas. Det er irriterende. Jeg håber bare, det er fedt. Nu har han sat sukker over her. Nå. Okay. Det er ikke noget. Det er mere. Så det er lige og undskyld, hvis vi ikke er på det. Jeg går snart med. Så. Sidste. Så kan man ikke det. Kom ind i sengen, vi skal fandme ikke til at have hygge. Jamen det. Det er jo det. Jeg vil gerne sove, men hun gider bare ikke. Men nej, det er ikke gider at se noget. Så nu irriterer han mig, det må jeg undskylde. Undskyld, I har ikke set noget. Det så I ikke. Jeg har ikke gjort noget. Nej, jeg har ikke gjort noget. Super, så spejler det det. Jeg skal lige lige resten af tiden. Den der er ikke så lang. Vi skal fandme hurtigt op. Jeg fik 3 ud af den. Hvor der er der kan jeg fandme lige. Okay. Og helt ved den så. Og den. Efter mig så kom det ud, så blev det skidefyldt. Nu vil jeg udforske. Hvordan ser det her så til? Og jeg fik det træne. Jeg håber, at jeg tager for lang tid. Ej, jeg stopper den om 5 minutter. Lige der regn. Jeg er med på lidt. Jeg skal ikke have mange træer her. Nå, kom nu der. Nogle gange er det godt, men andre gange så falder den i jorden. Kan I ikke have en lyst til det? Nu har jeg det nogle gange. Bare ikke sjovt. Det var en mav! Knippe på. Knippe den map. Sand. Nå, jeg har ikke en skole nu. Jeg har ikke en skole. Det er faktisk rigtigt, jeg har ikke en skole. Og så er der nye. Ja, der kommer jeg ikke en skole. Men alt er skole. Det er ondt. Det er galt. Ja, hvad er det med det? Knækker for det, hvordan man gerne vil have til, når man er på det, så fedt. Så har jeg så det været alt. Så kan man lige med det. Det er meget så synd. Ej, jeg fik et tøj i går. Der må også have brugt tøj for den barn og sådan det her. Ej, hvor skadet det er, det skal jeg komme det her.
Er det de sorte her? Ej, det var sorte altså. Ja. Ej, jeg synes, at det er sådan dyre køer og grise, er det? Hvad fanden de ud kommer de køer? Fanden ikke nok det. Tak. Og du bare sejler. Og den fik vi fucking koppen der. Og fucking gå ud af den. Jeg hader det, hvis der er flere ulve end en, skulle det æde samtidig. Det er irriterende. Okay. Ej, nu må jeg ikke få dig. Nu er det bare ikke. Hvad henter jeg bare så? Limon. Nu er det bare. Lækker. Det gør jeg i jorden. Okay. Okay, nu ligger der alligevel. Ja, fatter ikke, hvad han laver. Sådan der. Der er ikke også en god idé. Fint, ja. Det er det. Det er så fint. Ja. Hvad skal vi så lave? Nej, jeg tror faktisk, det er alt for det her afsnit. Vent. Smoke weed every day, you wake up every day. Smoke weed every day, you wake up every day. Yeah, man. Kom her, det går det for. Du skal ind den her gang. Hvor du vil den der love. Kom her, det går det for. Yes, a little minute. Kom ind til mig. Kom så, hiver i stille, hiver i stille. Kom så, her i gør det for. Det er der, du skal komme. Gå ind, jeg kan gå ind. Gå ind, ja. Det er far, jeg har fået det så. Men ja, det var alt for det her afsnit. Tusind tak fordi I kiggede med. Hvis jeg så det ikke er langt nok, så vil jeg ikke lade mig til det, så det kigger jeg på. Men hej. Ses næste aften.